Jeg har altid betragtet mig selv som sund. Jeg træner 4 gange om ugen, spiser balanceret og sover omkring 7 timer om natten. Jeg troede, at jeg gjorde alt rigtigt. Så satte jeg Human Band på, og inden for 3 dage fortalte det mig noget, der rystede mig. Min biologiske alder var 6 år ældre end min faktiske alder. 6 år. Og jeg anede det ikke. Det øjeblik ændrede fuldstændigt min syn på sundhed. Det er ikke nok at have det godt udadtil. Det, der tæller, er hvad der sker indeni, på celleniveau, i hjerterytmevariabiliteten, i søvnarkitekturen, i iltniveauerne gennem hele dagen og natten. Intet af det målte jeg. Human Band overvåger alt, der reelt forudsiger, hvordan vi ældes, hjerterytmevariabilitet, iltindhold i blodet, hudtemperatur, søvnfaser og bevægelsesmønstre. Men i modsætning til en almindelig fitness-tracker giver den der ikke bare rådata. Den beregner dit metaboliske momentum, en score, der fortæller dig, om dine daglige vaner lægger over til dit liv eller stille og roligt tager den fra. I min første måned med Human Band opdagede jeg 3 ting om mig selv, som jeg aldrig ville have vidst på anden måde. Min dybe søvn var langt kortere end den burde være. Selv når jeg sov 8 timer, fik jeg under 40 minutter virkelig genoprettet en dyb søvn. Min HRV var konstant lav på dage, hvor jeg troede, jeg var godt restitueret efter træning. Og min SPO2 faldt i visse sovestillinger, hvilket forklarede de energifattige morgener, som jeg altid tilskrev stress. Når jeg først havde de data, kunne jeg faktisk rette op på tingene. Jeg skiftede mine træningers tidspunkt tidligere på dagen i stedet for om aftenen. Jeg justerede min sovestilling med et simpelt pudegreb, som appen foreslog. Jeg startede en åndedrætsrutine 3 gange om ugen. Inden for 6 uger var min biologiske aldersscore forbedret med 2 år. Det er, hvad Human Band gør anderledes end noget andet udstyr, jeg har prøvet. Det trækker ikke bare, det lærer dig. Appen nedbryder hver metrik, forklarer, hvorfor den betyder noget for dit helbred på lang sigt, og giver dig enkle, handlingsrettede trin til at forbedre det. Intet abonnement krævede for kernefunktionerne. Det var vigtigt for mig. Folk, der bruger Human Band konsekvent, vinder i gennemsnit 6,8 år ekstra sund levetid gennem de vaner, de opbygger. Alene i det første år rapporterer brugere om yderligere 39 dages kvalitetsliv. Det er ikke et lille tal. Båndet selv er vandtæt til IP68, så jeg bærer det i brusebadet, under svømning, hver dag uden at tænke over det. Batteriet holder 4-5 dage på en fuld opladning. Det er let, og jeg glemmer faktisk, at det er der. Hvis du er en, der ikke bare vil være i live, men virkelig leve godt, med energi, mental klarhed og fysisk modstandskraft i takt med at du bliver ældre, Human Band designet til netop det. Det er forskellen på at gætte på sin sundhed og faktisk forstå den. Linket til at få Human Band til den aktuelle kampagnepris er i beskrivelsen. Hvis du vil kende din sande biologiske alder og begynde at gøre noget ved det, starter det der.